Hej og velkommen til den her video. I dag vil vi snakke om 10 af de mest overpowerede figurer fra Ninjago-serien. Så jeg håber, I vil nyde det her, og nu går vi bare i gang. Inden vi starter den her video, vil jeg lige sige, at det er jeg synes. Så det kan godt være, at I synes nogle andre ting, og det kan I bare skrive ned i kommentarerne. Så nu begynder vi. Mr. Chin er nummer 10 på min liste, på grund af, at han faktisk ikke er så stærk. Fordi han har sin stav, og han har bare suget kræfter ud af andre med kræfter. Så egentlig har han ikke nogen kræfter selv, han tager bare andres kræfter. Så teknisk set er han ikke så stærk. Og han skal også skyde det ud af en stav, så det er lidt sværere, når man skal skyde ud af en stav, end hvis du bare kunne skyde det ud af hænderne. Mr. Wu er nummer 9 på min liste, fordi jeg synes ikke, han er så overpowered. Så grunden til, at jeg ikke synes, at Mr. Wu er særlig overpowered, det er på grund af, at han har kun sin stav, og han kan kun spænde ditcho. Men der er nogle ting, han er rimelig god til. Han er meget klog for det første. Han ved næsten alle ting. Og han har rimelig mange kræfter faktisk. Man tror det ikke, men han har faktisk kræfter, siden han kan spænde ditcho. Han kan også lave sin egen drage. Så han er kun nummer 9 på min liste, fordi han ikke er så OP. Men igen, han er rimelig OP, så det er derfor. Der er mange, der vil sige, at det er mærkeligt, at jeg har valgt at sætte tidsbrødrene på nummer 8 på min liste. Men jeg har valgt det, fordi jeg faktisk ikke synes, de er så OP. Og grund til, at jeg ikke synes, det er så OP, det er fordi tid er ikke verdens OP'ste kraft. Ikke imod ninjaerne for eksempel. Og der er mange, synes jeg, der siger, at de er alt for gode. Og jeg synes ikke, de har fortjent at være højt på min liste, fordi der er mange andre end Ninjago. Mange andre skurke, der er bedre end dem. For eksempel ved Overlord er bedre end dem. Så det er grunden til, at jeg ikke har dem højere, er på grund af, at der er mange andre skurke, der er meget mere stærke. Så det er min grund. Nummer 7 på min liste er The Great Devourer. Og jeg ved godt, The Great Devourer ikke er en person, men jeg har bare valgt at putte ham på alligevel, eller slangen på alligevel. Fordi teknisk set er den rimelig OP, men den er heller ikke så OP, så det er derfor, den kun er på 7. plads, fordi Overlord er jo for eksempel meget stærkere end den. Selv Garmadon er stærkere. Så ja, The Great Devourer er rimelig OP på grund af, at når den spiser ting, bliver den større og større. Så til sidst så er den bare gigantisk. Ligesom sådan en midgårdsorm på en måde. Så ja, og den kan også bare spise mennesker sådan virkelig hurtigt. Så ja, det er derfor, The Great Devourer er så OP. Og ja, Skylar er nummer 6 på min liste. Og I kunne måske godt regne ud, at Skylar vil komme på den her liste. Fordi hun er rimelig OP, så det er også derfor, hun er nummer 6. Så hun er rimelig højt op, synes jeg, vil jeg sige. Men igen, hun er ikke så OP som Lloyd, for eksempel. Men hun har alle elementarkræfter. Så hun kan bruge is, lyn, ild, is. Okay, jeg har sagt is. Hun kan i hvert fald bruge alle mulige kræfter. Som for eksempel natur og alt muligt tyndekraft. Ikke kun ninjernes kræfter. Også masser af andre kræfter. Så det er derfor, hun er rimelig OP. Og så er der også nogle ting, at hun ikke er så OP, fordi hun mister sine kræfter i sæson 4 i slutningen. Og får hun nok først back, tilbage i sæson 9. Så det er også derfor, hun ikke er så OP, fordi halvdelen af tiden har hun ikke sine kræfter. Men ellers er hun rimelig OP, fordi hun har alle kræfter. Så jeg synes, at hun skulle være nummer 6 på min liste. Men det er bare min mening. På 5. pladsen er Lloyd. Så nu tjekker vi lige alle de seje ting ud, som Lloyd kan. Så Lloyd, han kan energi, som I ved. Han har også den gyldne kraft. Så det er derfor, han er mere OP end Skylar. Skylar har flere forskellige kræfter end Lloyd. Altså Lloyd har is, ild, lyn og jord. Og energi,
og så sin gyldne kraft. Og det er den gyldne kraft, som der gør Lloyd mere OP end Skylar. Så det er derfor, at jeg synes, at Lloyd er mere OP end Skylar, og fordi Lloyd han besejrede Overlord, så det er også derfor. Så ja, det var det. På nummer 4 i min liste er det Onikongen. Og Onikongen, han er rimelig OP, men ikke så OP, synes jeg. Altså igen, han var lige ved at overtage hele Ninjago, men så reddede ninjerne Ninjago igen. Men grund til, at han ikke er så OP, det er fordi, han ikke kan tåle lys for de gyldne våben, eller energien for de gyldne våben. Så derfor synes jeg ikke, han er så OP. Han har ikke fortjent at være så højt på min liste. Men det var faktisk det om Onikongen. Han har rimelig mange knive, og han kan lave rimelig mange syge tricks. Så det er derfor, han er OP. Han kan forstene folk, for eksempel. Undtagen lige Lloyd og Garmadon. Men ellers kan han forstene alle, så han er faktisk rimelig OP. Nummer 3 på min liste er Lord Garmadon. Og grund til, at Lord Garmadon er over Onikongen, er på grund af, at Garmadon kan mange flere ting. For det første kan Garmadon godt tåle de gyldne våben. Han kan teknisk set holde dem alle sammen, så han kan i hvert fald godt tåle dem. Så det er derfor, han er rimelig OP. Og for det andet, så kan han også med Ditcho, og det kan Onikongen ikke, så den ting er han også lidt mere OP. Og for det tredje har han også overtaget Ninjago, men det kan man sige, det er Onikongen også, så det er ikke så vildt. Så ja, det var alt om Garmadon. Overlord er nummer 2 på min liste, fordi han nærmest aldrig kan dø, faktisk. Men også fordi, at hvis han vandt, vil Ninjago gå under på en måde. Det er sådan ligesom 2. verdenskrig, bare med Overlord. Så hvis Overlord vandt, vil hele verden gå under på en måde. Hele Ninjago gå under. Men nu vandt Lloyd jo så. Egentlig er Lloyd mere OP end Overlord, men Overlord er stadig mere OP, fordi Overlord kan også bære alle de gyldne våben. Når han dør, så forsvinder han bare ind i digiverset. For eksempel i sæson 3 af Ninjago døde han ikke i sæson 2 faktisk. Og teknisk set burde han ikke være død i sæson 3, fordi han er stadig i live på en måde. Fordi han kan bare overtage andre kroppe, og han er sådan en ånd på en eller anden måde. Så hvem ved, måske kommer der endnu en sæson om Overlord. Selvom jeg egentlig ikke helt gad at se på det, fordi Overlord har været med i så mange sæsoner. Så ja. Og selvfølgelig på førstepladsen er det The First Spendicio Master. Den første Spendicio Mester er selvfølgelig på førstepladsen på grund af, han skabte Ninjago, som I ved. Han skabte alt i Ninjago. Godt og ondt, yin og yang. Og hans to børn er Sensei Wu og Garmadon. Så egentlig er han den mest OP'ste i hele Ninjagos historie, fordi han kan skabe alt. Han kan skabe ting. Men Lloyd er teknisk set stærkere end den første Spendicio-mester i nogen ting. Fordi den første Spendicio-mester kunne ikke vinde over Overlord. Det kunne Lloyd. Så i nogen ting er den første Spendicio-mester ikke så OP. Og så i nogle andre ting er han rimelig OP. Så ja. Nu er der faktisk ikke mere at sige. Andet end at sige tak fordi I så med. Håber I nyder den her video. Og husk at skrive ned i kommentarerne, om I kunne lide den her video. Og jeg ved godt, at kommentarfeltet nogle gange er slået fra. Men jeg skal nok prøve at fikse det. Så ja. Så jeg håber bare, I vil kunne lide den her video. Håber I synes, den er god. Husk at smide et like og skrive en kommentar og skriv, hvad I synes om, hvem der er den mest OP person i Ninjago. Så nu er der faktisk ikke mere at sige, end at bare sige bye bye.